Hej, jeg hedder Maria, og først og fremmest så er jeg mor til 3 skønne unger på 3, 5 og 6 år. Og derudover så spiller jeg paddle på højt niveau. Jeg er med på det danske kvindelandshold, og vi har lige været afsted til EM på Sardinien og skal til Katar her senere på året til VM. De forandringer, jeg har mærket i min krop, efter jeg begyndte at bruge Bodystream, det er først og fremmest, så føler jeg er mindre stresset, kan man sige. Selvfølgelig, mens jeg ligger i den, er en ret god måde for mig at stemple helt ud fra den øvrige verden. Og så også efterfølgende, så føler jeg simpelthen, at mit hjerte nærmest slår helt mere stille og roligt. Jeg får mere klarsyn, og det er jo sådan noget, der sker, når man er stresset, og man har mange opgaver, så er det jo ligesom om, at tingene klumper lidt sammen i hovedet, og det synes jeg, det har hjulpet rigtig meget med. Sådan rent fysisk i forhold til, at jeg jo spiller så meget paddle og meget fysisk aktiv, så føler jeg, at jeg restituerer hurtigere. Jeg har ikke så ondt i kroppen efter træning og kamp, og hvilket jo så også gør, at jeg kan genoptage træningen hurtigere efterfølgende efter en kampweekend, turneringsweekend for eksempel.